Hvad så, Star Wars nørder? I dag vil jeg vise jer alle de hemmelige placeringer for Mickey Mouse-figurer i det helt nye remake af Jedi Knight Dark Forces 2. Der findes nemlig et hemmeligt rum i den helt nye remake af det her spil, og rummet gemmer på en endnu større hemmelighed, og i dag vil jeg vise jer, hvordan man finder rummet, og hvad der skal til for at åbne døren dertil. Rummet, jeg snakker om, det kan I finde cirka halvvejs igennem bane 1, lige efter den lange elevator, der tager jer op til det her område, I kan se på skærmen nu. Men i stedet for at gå til venstre, skal I fortsætte lige ud for at komme ned til døren her. Og der er lige et par grand, man skal skyde, inden man kan træde sikkert ind i rummet. Og som I kan se, er der en låst dør her, og den var der nemlig ikke i det originale spil. På hver side af døren er der tre lamper, og på gulvet kan I se et Mickey Mouse logo. Det I skal gøre for at åbne døren, det er at finde 6 skjulte Mickey Mouse figurer spredt rundt omkring på banen, og jeg vil nu vise jer, hvor de 6 figurer er gemt. Den første figur finder vi i starten af banen, lige efter kantinen, og vi skyder lige de to grand her. Og så kigger vi lidt op mod venstre, hvor I kan se, den første figur er gemt i et rør. Den næste figur finder vi tæt på det første hemmelige område i spillet. Vi skal op ad rampen her til højre, indtil vi kommer op til den her platform. I stedet for at hoppe ned i rummet, som man normalt vil gøre, så skal I gå over til den her ene kant her, hvor man kan hoppe ned på nogle rør. Kig tilbage ind mod kanten, hvor I kom fra, og hernede i bunden kan I se figur nummer 2. Den tredje figur kræver mere et skarpt øje end akrobatiske færdigheder. Den gemmer sig nemlig lige bag den her rist. Figur nummer 4 finder vi her til højre efter den her gangbro. Man skal lige hoppe ud på et rør og op på nogle ledninger, og så kan man se figuren sidde på en boks lige her. Figur 5 er en af de sværeste at finde, og det kræver et kendskab til et forvejen skjult område, man finder ved at hoppe ned her. Sørg for at have godt med liv, for ellers så dør du altså af faldet. Figuren finder du ved at tage elevatoren op her, og du har kun et par sekunder til at ramme den, som du kan se her. Den sidste figur, den er også skjult i et forvejen hemmeligt område, du kommer til ved at holde dig til højre på elevatoren her. Der er en lille skakt, man kan glide ned af her til højre. Tænd din feltlampe, og du vil kunne se, at figuren gemmer sig på nogle små rør her tæt på loftet. Når du har fundet alle 6 figurer, så vil alle 6 lamper på døren fra før lyse, og du vil få adgang til det hemmelige rum. Herinde vil du skulle klare en boss for at få adgang til det sidste skjulte rum. Og hvordan du klarer den, det vil jeg selv lade dig finde ud af. Men tro mig, det er det værd. Når du har klaret bossen, får du adgang til et udviklerrum, hvor du kan se modeller og karaktererne, finde et lyssværd og alle andre våben. Og så er der faktisk også et minispil. Jeg ved ikke, hvad der sker, når man gennemfører det spil, men det kan I måske selv finde ud af. Det var alt for den her gang. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video, og indtil da, may the force be with you.